skal jeg lige se, at det har stadig tændt. Jeg ved sgu ikke, om jeg bliver den store YouTuber, men altså fuck, var smukt. Så er jeg fandme landet i Grønland. Jeg vil sige, min bolig, den er jeg ikke helt tilfreds med. Men de grønlandske gutter, jeg gik med i dag, Karl, Sofus og Josef, de var fucking søde. Altså virkelig, virkelig søde. De snakkede lidt grønlandsk. Og det gjorde de lige efter, at jeg havde lavet en fejl, da vi var på vej hjem. Og der var jeg så lidt, snakker de grimt om mig. Arbejdet, fedt arbejde, skal skifte træbeklædning på nogle hus. Skal skifte krydsfiner ud med noget krydsfiner, noget malet noget, og så skal vi sætte nogle lister på. Der er noget arbejde i det, så det er rigtig cool. Og så, ja, her i Grønland, priserne, de er faktisk ikke helt fucked. De er lidt fucked, men ikke helt fucked. Grøntsager er helt fucked. Men mange ting, det er sådan nogenlunde det samme, og ellers er næsten alt på tilbud, og så er det cirka det samme som i Danmark. Kød, en lille smule billigere. Så på den konto, der vil jeg sige, der er positivt overrasket. Så udover det, så får man morgenmad i skurvognen. Der er blevet kørt 2 franskbrød ud, og en masse pålæg og sådan noget. Og det er gratis, så det var gaven. Så morgenmad skal jeg ikke tænke på. Og så var vi på sådan en thai-restaurant. Der gav jeg 79 kroner for en rød karry med ris. Der var ikke så mange grøntsager i, men fuck, der var meget kød i. Altså det var helt fuck, hvor meget kød der var i. Altså det er sådan 2 gange ekstra i Danmark. Så det er rimelig nice. Der er en del, det er sådan Suzuki eller noget. Der er fucking mange Mitsubishi Space Stars biler, det er de kloge i forhold til en Mitsubishi Eclipse. Rigtig mange Toyotas og sådan noget. Det var det på. Så ja, rush over. Så er der altså bare bjergbestigning, kan man se af lysterningerne ude i horisonten. Jeg tror altså, jeg kommer til at få gået en del ture her. Fucking nice. Det løber der bare nogle tagrer der. Shit. Det er smukt. Wow. Det kan altså virkelig et eller andet det her sted. Der er virkelig en ro på en eller anden måde. Hundene til gengæld, det er ikke kæledyr. Det er brugsdyr, så dem skal man sgu ikke lige sige hej til. Der var en eller anden i firmaet, som lige havde været på besøg, der havde fået blivet noget af sin hånd af. Det er rimelig stærkt. Han skulle lige sige hej til Wuffy. Nu her, det er blevet lidt koldt, der kommer noget regn. Jeg ved ikke, om det er det, der trækker kulde med. Men jeg har sgu gået i t-shirt det meste af dagen i dag. Svedt og haft det godt. Ja. Wow. Vi skal lave en undervandsrapportage. Jeg har ikke købt et GoPro for sjov. Den er det her. Jeg vil sige, det er da helt klart et sted, jeg kunne overveje, hvis det ikke lige regnede, at slå lægge mit lægunderlag. Måske derovre. Lige tage en nats søvn her. Fandme en smuk dal. Og man kan sige, at indtil kulden kommer, så er der jo ikke noget galt i det. Det er jo et eller andet med, at kulde, det ligger sig jo ned. Så hvis når man er ude om vinteren, så skal man gerne finde et sted, der ligger højt. Selvfølgelig læ. Men fordi kulden, den går ned. Jeg har set nogle rigtig spændende YouTube-videoer, som jeg nok har lidt svært ved at referere overret. Men der er en eller anden teori om, at nogle bjerge er højere end andre, og at nogle af de koldeste, det er faktisk dem, der har de der dale, selvom de ikke er særlig høje. Ja, meget spændende. Ja, alle skal jo sove. Så der er der nogle grønlændere, der ligger og sover. Det er sgu godt nok. Man kan næsten ikke se noget, fordi det netop regner så meget nu. Men jeg må altså bare være ærlig at sige, lyden af regn på en hætte, ikke? Wow, det er dejligt. Jeg er fan. Okay, what the fuck? Det er et sindssygt syn, det her. Der ligger det der nye museum, som jeg en dag skal ind og se.
Sjovt nok. Det er ret nøjende at gå på dem her, de er fucking glatte. Sådan et par Air Max her, der er blevet... De bliver på Grønland. Jeg skal have mig et par vandresko. Det er sgu nøjende det her. Shit, sygt. Wow. De siger, at nogle gange så kan man sgu høre, når isen knækker af og ryger ud. Det må være... Jamen, jeg glæder mig, mand. Fuck, et vildt syn. Shit. Ej, jeg glæder mig til at se det her i sådan klart vejr. Og herinde i byen, der kan man høre alle hundene gø. Det er helt lige pludselig siger de bare gø. Og så gør de. Det er ret vildt. Det er bare så crazy, hvor lille man føler sig. Altså, hvad fuck foregår der seriøst? Den her dal, den synes bare uendelig. Ej, det er virkelig en dejlig oplevelse det her, mand. Wow. Shit. Jeg håber også, jeg får lov til at se det her helt dækket med sne. På en snescooter, eller med kite. De siger, det blæser ikke særlig meget heroppe. Så muligvis har jeg fragtet alt mit kiteudstyr heroppe forgæves. Men lad os se, men ikke også det blæser her. Lige nu føler jeg godt, at man kunne tage en 12'er med et foilboard. Fuck. Ej, jeg glæder mig. Det bliver så godt. Guys, I made it down alive. Det er så stejlt, at man ikke engang kan se mere end lige her. Fuck, det var der. Der var en, der sagde til mig, at jeg tog afsted, gør nu ikke noget dumt. Og så sagde jeg, men jeg gør ikke noget dumt nogensinde. Og så var hun sådan, du gør rigtig mange dumme ting. Au. Smart at løbe her, mand. Fuck, det var stejlt. Wow. Jeg kan ikke lade være. Der må man sgu ikke gå. Stærkt. Nå, det er en ny regel, jeg har lært i dag. Uanset hvor man er i byen, så er der bare joller overalt. Det kalder de sådan en der. Det er en jolle. Det der, det tror jeg ikke engang er en båd. Det er ikke noget. Det er luft. Det der, det er en jolle. Og alt der er større end det er også joller. Det skal være en færge eller et skib, for at det ikke er en jolle. Så er jeg ude på at finde et sted, hvor jeg skal spise aftensmad. Jeg har taget mint. Fuck. Ej, det er sindssygt. Wow. Jeg skal bare have noget simpel aftensmad. Pasta og tun. Og et rødløg. Grøntsager, når jeg er en dyr. Det tror jeg har sagt. Nu vil jeg i hvert fald sætte mig og lave noget aftensmad. Men jeg prøver lidt, for jeg har kun taget en halv liter vand med. Jeg har nemlig ikke nogen vandflasker. Og vand i supermarkedet er virkelig dyrt. Jeg plejer bare at købe sådan 2 liter, når jeg er på tur i Danmark. Men jeg har ikke nogen drikdunk. Men nu er jeg kommet til den her sø her. Og jeg har meget svært ved at tro på, at alle grønlændere stiller sig heroppe og tisser. Og at det er derfor, den er fyldt op. Så det ser jo sådan set... Det ser jo mega klart ud. Altså virkelig klart. Wow. Ej, en lille perle. Det skulle da her, jeg skal sove. Shit. Men jeg overvejer sgu lidt at koge pastavand i det her vand. Altså koge pasta i det her vand. Og så simpelthen gemme den halve liter til at drikke. Ej, hvor er blødt. Kan man se noget eller Kan ikke helt finde ud af, hvor mikrofonen sidder. Det fungerer jo nok ikke så godt. Altså det smager fint. Det smager søvand. Det er i hvert fald ferskt. Jeg koger det.
min pasta i det. Hvad fuck kan der ske? Smuk af. To be continued. Jeg havde meget kold numse i går, da jeg sad og filmede. Wow. Shit, jeg er fan af konceptet. Der er den dejligste duft. Jeg ved ikke, hvad det er. Men wow. Det kan altså noget. Jeg har det pænt nøjeren over bare lige at sætte ild til den grønlandske fauna. Eller hvad det rigtige ord er for det. Krydsfinger. Så koger det sgu. Jeg har hørt, at man skal, når man ikke er sikker på, om der er bakterier i vandet, tror jeg virkelig ikke det er. Jeg er ret sikker på, at det er smeltevand. Men når man ikke er sikker, så skal man lige lade det koge lidt tid. Og nu er jeg godt klar over, at pastaen også kommer i, og det koger videre. Jeg er bare ikke særlig klog. Jeg kan i hvert fald ikke lige greje den. Men nærmere eftertanke. Jeg kan lade bare kaste i. Jeg er sulten. Grønlandsk pasta. Den helt billige. 2 kilo for 15 kroner. Nej, hvor er det dejligt det her. Jeg er så glad for min cykel. Det kommer hurtigt langt omkring. Jeg kunne virkelig godt bruge noget citronsaft. Jeg kunne virkelig godt bruge noget salt. Jeg kunne virkelig godt bruge noget peber. Den er al dente. Altså jeg ved godt, at vandet på en eller anden måde havner dernede. Men hvis jeg hælder det ud herover, hvor der ikke er vand, så tænker jeg, at al pastasaften bliver sorteret fra. Og så kan det være, hvis den der drikkekilde faktisk er ren, at man så fortsat kan drikke med den. For jeg tænker, hvis jeg putter det her i, med pastasnavs og dit og dat, så kommer der jo nok... Jeg er ikke så kvik, hvad det angår. Bær over med mig. Hvis der var nogen, der lånte min sø, og jeg stadig ikke vidste bedre, og jeg havde en sø, så ville jeg bede dem om at gøre det, jeg lige gjorde. Fordi i mit lille hoved giver det god mening. Men hele tanken med at tage til Grønland, jeg har jo godt råd til at købe et æble, selvom det koster 5 kroner. Jeg er jo ikke en bundgård. Jeg kunne også godt købe nogle edamamebønner at tage med. Og sådan noget. Men det næste stykke tid i hvert fald, der tror jeg skulle jeg prøve at være lidt primitiv. Det har jeg brug for. Det er også derfor, jeg leder til afsted. Ikke fordi jeg ikke elsker mine venner og min familie og sådan noget. Men nogle gange er det sgu meget rart bare ikke lige have noget ansvar. Og man kan sige, et eller andet sted er det jo fair nok. Men det er selvfølgelig også hårdt på en eller anden måde at tænke på, at der måske er nogen i den anden ende, der har brug for en. Og at man så har valgt at tjekke ud. Men spørgsmålet er så, hvor god en hjælp man vil være. Hvis ikke man lige tjekker ud en gang imellem. Jeg ved det ikke. Jeg bliver nok klogere på det i løbet af de næste par måneder. Lige nu der vil jeg ikke tænke på, hvem jeg savner og hvem jeg sigter. Lige nu vil jeg bare tænke på, hvor helt ekstremt fantastisk dejligt der er at være her. Okay, så har jeg bare siddet her og googlet ud i 27 minutter. 51 sekunder. Crazy business. Sådan her ser min mad altså ud. Det er sygt. Ej. Skal vi lige se, hvor hurtigt vi kan få isbjerg. De er så smukke. Isbjerg. Bjerg. Shit. Stort isbjerg. Så er jeg bare hernede igennem. Sindssygt, mand. Altså verdens
faktisk. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, men edderfløjt med vildt. Prøver lige, jeg bor lige dernede. Lige der. Prøver bare lige at finde ud af, hvordan fanden jeg kommer derned. Nå, det må tiden vise. Hyggehejse. Ej, I skal lige se stenen. Kan jeg godt fornemme på det hele. Der. Det er ikke sindssygt. Så ligger der sådan en lille sten under den der sten, som gør, at det ligner, at den er ved at falde. Og at den kunne bare lige have lyst til at trille ned. Fuck, det er bare mange kilo. Så når man laver gulve og sådan noget, så prøver man at finde ud af, hvor meget kan gulvet bære. Kan der stå et klaver og sådan noget. Det giver naturen ikke en fuck for. Altså overhovedet. Og fucking lige vildt. Prøv at overveje et vægtstangsprincip, man skulle bruge. Der skulle være en pind, der gik helt derop for at kunne tippe den afsted. Så kunne den lige ryge ned i herre og fru Kugeluks bolig. Ja. Så jeg skulle da lige madhætten af. Står jeg her. Nu skal jeg til at forme nogle fladbrød. Jeg har købt sådan en Texas Barbecue Butcher inspireret ting. Og det var simpelthen for at have lidt, kostede 10 kroner. Det var simpelthen for at have lidt stegefedt med olie til mine pølse, så de ikke brænder fast. Det har jeg nemlig tit haft problemer med. Og så får de også lidt chilismag. Og så tænker jeg, at jeg laver fladbrød i det. Jeg har fået nogle grøntsager i dag. Nej, det har jeg ikke. Det planlægger jeg heller ikke at få. Jeg har spist en banan. Så et eller andet godt har jeg gjort. For vitaminbalancen. Ja, faktisk. Hvad har jeg lavet i dag? Jeg havde lidt svært ved at komme op. Mødte klokken 7. Så malede vi, fordi vi arbejder om lørdagen. Men vi må ikke larme. Så vi malede. Det var sgu meget hyggeligt. Krusjønnega. Runjaka. Tror jeg, man siger tak. Runjaka. Det er tak. AP. Det er ja. Det siger de hele tiden. Shu. Det siger de også hele tiden. I stedet for at sige ja. Hvis man siger sådan, jeg henter lige det der. Shu. Det er sgu meget hyggeligt. Jeg kan godt lide at være på Grønland. Jeg så en reel her i går med, hvorfor siger man altid, at ekstroverte skal være mere sociale, men aldrig at hvorfor siger man aldrig, at introverte skal være mere sociale, og at ekstroverte skal være mindre sociale? Det er lidt sjovt. Jeg kan sgu meget godt lide at være alene, faktisk. Bare sidde her og kigge ud over det her smukke. Ikke at der ikke godt må være nogen med. Jeg var på tur med Rune, lige inden jeg tog afsted. Og det var virkelig hyggeligt. Men jeg må være ærlig at sige, det er fandme også rart bare at sidde her. Pølserne steger. Kigge ud over det smukkeste landskab. Islandskab. Eller hvad? Er det et vandskab? Ja, det kan et eller andet. Selvom at det er dejligt at lytte til, så kan jeg sætte mig nu og lytte til en lydbog, når jeg har spist min mad. Sidde her et par timer klokken. Klokken er 8. Kan man se det? Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg, man kan. Klokken er 8. Fuck, der er bare smukt, mand. Solen kommer ikke lige til at gå ned forløbigt. Jeg så en YouTube-video i går med en, der viste solnedgang, altså hvor den var nede og kysse horisonten. Han var vågen klokken 2 om natten. Så ja. Jeg tænker, jeg sidder her et par timer og hygger. Active and Balanced Day. Jeg elsker Garmin's uger. Men i dag, det er meget sjovt, efter jeg er kommet til. Jeg plejer altid at stressfulde dage. Men
Efter at jeg er kommet til Grønland, så er det sådan aktive, balancerede dage. Det er åbenbart godt for mit nervesystem. Tror jeg vil sige til nogle kloge en eller anden dag, når jeg snakker med nogle kloge. Nu har de her stegt i sådan noget 14 minutter. Det synes jeg desværre stadig er til den lave side. Jeg kan bedst lide, når en pølse har fået 20 minutter. Skruer jeg helt ned for blusset. Kan de lige stå her og hygge sig lidt. Kan jeg begynde at forme nogle fladbrød. Så tænker jeg måske, at jeg tager pølserne af lige kortvejt. Ja, et eller andet. Nå, vi filmer landskabet. Det smagte virkelig godt. Jeg er i gang med at lave anden portion nu. Det er så sindssygt. Tidligere i dag, der hørte vi, mens vi gik og malede. Så er det simpelthen et isbjerg, der lige... En isterning, der lige valgte at gå i berserker-mode og splitte sig selv op. Jeg tog en video af det, vi kørte derned så hurtigt som overhovedet muligt. Der er bare en stor lavine. Det er så sindssygt at se. Udover det, så er jeg sgu stadig glad for at være. Fucking cool. Jeg synes et eller andet sted også, det er for dårligt, at jeg ikke har prøvet at bade endnu. Jeg har heldig uheld ikke taget mine badebukser med. Så det bliver en nøgenbadning. Så I får lov til at se min bare røv. Ja. Jeg skal virkelig have købt mig det der telt. Jeg besluttede mig for, at jeg vil have et Hilbert Namach. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Sådan 2 personers telt. Det skulle være forholdsvis let, og så skulle det være fucking stærkt. Så det er bare en i røven, en videre. Og der føler jeg jo for eksempel, at det kunne ligge lige der. Bum. Det kunne faktisk stå lige der. Hilbert har sådan noget med, du ved, at man bruger de gamle saviske navne for ting. Saverne. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Jeg kan ikke huske det, men det er dem der bor oppe i Finland. Der er også en lille smule af dem i det østlige Rusland. Samerne. De hedder samer. Jeg ved ikke så meget om dem. Der er stadig en del af dem. Jeg tror sådan, at der er flere, end der er grønlændere. Altså det kan være, at der kun har været 10, dengang vikingerne kom herop. Og så er de så gået fra 10 til 50.000. Det er selvfølgelig meget flot. Men jeg kan ikke forstå, at der ikke er flere grønlændere. Man kan nok ikke høre det her på video, men man kunne høre, at der er et eller andet sted, hvor der er ved at bryde. Det lyder helt vildt. Fordi jeg er fucking nær i røv. Nej, det er jeg ikke. Which I don't understand. Kajak og anorak, det er faktisk grønlandske ord, som vi har importeret til det danske sprog. En lille smule bedseviser-viden her. Fuck, hvor kunne det være nice, hvis jeg havde et telt. Og jeg lige skulle sove herinde. Jeg også bare, hvis jeg havde taget mit fucking Lego, fat der ikke, hvorfor det var, jeg lige lavede et lille læg. Så dumt. Så dumt. Ej, der er for mange myg. Jeg tror ikke, det vil være særlig fedt. Jeg ved det ikke. Det kan også være en tøsdreng. Nogle gange skal man bare gøre det. Jeg er fri i morgen. Jeg kunne bare sove hele dagen, hvis det var. Nå. Man skal ikke grave over spildt mælk. Det gør det en anden dag. Gør det næste weekend. Shit. See you guys. Gagalak. Jeg har valgt indtil videre endnu ikke at købe data. Simpelthen fordi, at jeg faktisk synes, det er rigtig rart ikke at være på hele tiden. Bare den der med, jeg har fri klokken 17. Så kommer jeg lige hjem. Så tjekker jeg, om der er nogen, der har skrevet, ringet, et eller andet.
Hvis der ikke er det, så går jeg en tur, lægger mig til at sove, tjekker igen. Måske om morgenen, måske om eftermiddagen kl. 17 er jeg fri. Det er virkelig rart. Jeg kan virkelig mærke, at det har jeg haft brug for. Det der med hele tiden at gå og vente på en notifikation, eller kigge på, om der er kommet en notifikation og sådan noget, det kan også noget. Men jeg vil sige, jeg er glad for, at det ikke er det, jeg skal lige nu. Ej, hvor er jeg sindssygt. Hvis jeg bare lige skulle have ligget her og sovet i nat. Lige dernede. Ej, jeg bliver lige nødt til noget testlægge. Testlægge. Jeg skal jo gerne kigge efter et sted lidt tæt på Ilulissat. Hvor jeg på sigt kan telte og være vildmand. Ej, hvor ville det være dejligt. Det er godt for lidt at lægge sådan her. Hvis du siger til mig, at du ikke godt kunne have lyst til at ligge og sove her, så synes jeg, du er mærkelig. Jeg tror, at i stedet for på Grønland at sige, at alle veje fører til Rom, så tror jeg, at alle veje fører til vand og is. Så er der lige sådan 2 isterninger der. Det er godt. Shit, man. Så er der bare lige sådan et stykke isklump. I hvert fald helt ferskt. Hvad med vandet? Det er i hvert fald ikke ferskt. Øresund. Saltet. Var det sindssygt. Fuck, det er koldt. Altså, det er nøjeren koldt. Altså, det giver jo sig selv, der ligger her isterning over det hele. Shit. Det er koldt. Der var en, jeg tror hun var ude at svømme sådan noget 400-500 meter. Fuck. Det bliver lige en dag uden mig, ikke? Det er jo et eller andet med her i Diskobugten, om det så er den vej, det ved jeg ikke. Men det dybeste sted er vist omkring 1200 meter dybt. Nu kan jeg ikke huske, hvor højt Burj Khalifa er, men jeg tror, at det vil sige, at der er dybere. Stadig som et muldyr. Jeg har købt en fiskestang, og sidst jeg var her, der var sgu ikke så meget is. Det er der nu, men jeg har fundet et lille spot, som man kan se lige om lidt, hvor der er hul igennem. Så håber jeg virkelig ikke, at mit blink sætter sig fast i isen. Men jeg har spist aftensmad. Den stod på klassikeren. Pølser og fladbrød. Fuck, det smager godt. Jeg burde tage hjem, for jeg skal op og arbejde i morgen, og jeg har virkelig været træt i dag. Men prøv nu lige at se et lille hul der. Det er helt fantastisk. Jeg elsker det her sted. Så sidder man her og slapper af, og så lige pludselig, så er der bare et isbjerg, der lige siger, vi ses, kammerat, til sin bedre halvdel. Eller dårligere halvdel. Det kan jeg jo ikke svare på. Nu køber jeg et telt lige om lidt her, der kunne jeg sagtens ligge med mit telt. Jeg prøver lige at koncentrere mig om ikke at vælte. Det er jo ikke for sjov det her. Jeg vil sige, lige nu der drømmer jeg. Det er klassisk, ikke? Græsset er grønnere på den anden side. Jeg gad sgu godt til Alaska. Se nogle bjørne. Fange en laks. Og det siger jeg, før jeg overhovedet har fisket en eneste gang her. Et bål kan det blive til. Det kunne være meget sjovt at prøve at lave mad på. Grillen fisk. Ja, I får en update, når jeg er kommet sikkert
til kyst, eller hvad man siger. Adios. Det var det, jeg vil kalde for en griner, en gåtur. Det er altid sjovt at blive udfordret, men altså fin motorik, hvor man sidder og nørkler med et eller andet. Det har jeg ikke så meget af. Til gengæld er mine ben ekstremt gode til at klatre og gå med kamera i hånden og fiskestang. Og nu er vi her. Jeg skal jo helst ikke ramme en isklump. Jeg kan jo faktisk se, at I kan se mig. Og mit mega lange skæg. Første kast siden jeg var 5. Okay, jeg er et legebarn. Jeg går her totalt meget over min egen sengetid. Er mega bange for, at der kommer en grivedok og tager mine ting. Men der var en stor isklump. Og mine ting ligger derovre. Og de kan flyve på vandet. De der grivedok. Kan man stå på den? Åh, det er nøjeren. Nej, jeg tager ikke. Ice cubes. Okay. Sygt nok. Okay, sker der vloggen? Fandme om jeg ikke fik vide. Jeg var lige ved at give op. Jeg havde kastet sådan noget 10 kast, så skiftede jeg blink til det her. Og så fangede jeg ikke noget på det. Og så skiftede jeg over til det her. Og på sådan noget 10 kast, der har jeg fanget 2 ulk, som man også kalder for københavner. Og nu har jeg lige fanget denne her. Og jeg har ingen idé om, hvilken fisk det er. Men jeg har sgu nakket den. Jeg vil sige, jeg har det lidt underligt over lige at slå dyr ihjel. Men fuck, jeg er stolt. Der er bid. Kæft, jeg er god til det her lort. Nej, hvor fedt. Det er sgu en igen. Pis, det er en ulk. Øv. De er så grimme. Det bliver jeg lige nødt til at se. Den er virkelig grim. Virkelig, virkelig grim. Fuck, jeg er god til det her lort. Kald mig lige for fiskerkris. Nå, den hoppede af. Men, ja, jeg har et billede af den. Jeg fangede en til. Faktisk meget rart. Jeg synes ikke, det er fint at røre ved de der dyr. Der var sgu fed igen. Hold da kæft, det svømmer, mand. Det er en ulk. Fuck, jeg er god til det her. Der var den sgu. Blokken. Fuck, jeg er god til det her. Hej, jeg hedder Fisk. Jeg vil hjem. Måske tage tilbage senere. Hej. Vi siger farvel til det her fantastiske sted for i dag, og så ser jeg, om jeg gider at sidde og klippe i 50 minutters fiskeri.